for ham der Alla. Du kan godt sige bedstemor, hvis der sker noget. Gør det for Alla. Ja. Okay. Jeg gør det for jer og Alla. 1 2 3 Så bare, det var steniolpapir. Og jeg står bare. Hvad? Okay, prøv lige at se, hvem der kommer der, mand. Oh, nej. Hvor boede jeg vise her igen? Jeg kan ikke huske, hvad der skete sidste gang. Vi gjorde jer for hårdt. Alt for hårdt. Jeg kan godt huske, hvad der skete sidste gang. Jeg er stadig skadet. Men den her gang ved vi, at vi vinder. Det ved vi bare. Hvad går det nu ud på? Vi udfordrer jer til en dyst. En rap battle. Når vi vinder, så forsvinder I herfra, og vi ser jer ikke igen. Og hvis vi vinder, så får I vores bil. Hvad siger I så? 4-wheel drive, 4 airbags, den kan køre 35 knob, og den har god affjedring. Billig drift er den også. Hvor langt kører den på literen? Det ved jeg ikke. Vores bil er derovre. I tror jeg er så rå, men os kan ikke slå. Man må nemlig ikke slå på folk, der har briller på. Pokémon, det er hvad vi kan lide. Vi har både Charizard, Mewtwo og Celebi. Vi er eksperter i det, det eller det vi i. Vi bruger dual core drives, altid flash memory. Vi spiller wow i et futtog. Vi læser en bog, for så bliver man klog. Når vi først grabber, går vi aldrig i stå. Vi overrasker dig som det du får i julesøn. Hvad klokken? 5:30 rap. Klap, så når jeg ikke en lille kebab. Sky claps, når vi rapper, vi viser ingen noget. Ligesom verden fra Letterman showet. Vores rim de er kolde og våde. Så snart vi åbner munden af i overgået. Vi er også bare nogle nørder. Du skal ikke kalde os for nørder! Han er død. Er Tony død? Nej, ham der. Nå.
Han døde af SARS. Men hvad med Tony? Tony, han ligger i koma. Altså med respirator og hele lortet? Nej, kirurgisk og medicinsk afdeling. K-O-M-A. Koma. Kan vi se ham? Nej, han er usynlig. Selvfølgelig kan jeg se ham, men ikke lige nu. Tony har fået en mindre skade i sin intestinum crassum. Hvad? Han har beskadiget sin tyktarm. Er det alvorligt? Kan jeg operere? Vi har aldrig foretaget en så kompliceret operation. Jeg har derfor været nødsaget til at hente specialister udefra. Operationen kommer til at koste, og hold nu godt fast, 357 kroner. Men så mange penge har vi ikke. Hvad skal vi lave, mand? Skal vi ikke servere dig i kassen? Jo, det kan vi godt. Jo. Vi har Dystopia. Nej, den gider jeg ikke se. Den er kedelig. Plat movie. Ej, jeg er lidt for plat. Skal vi ikke bare se fjernsyn? God idé, mand. Ja, sådan der. We hate Jews. We think it's very gay. It's always on sale, so we drink it anyway. Welcome back, we're now ready with the top 10 reasons why America is stupid. Yeah, morderen har da sans for humor. Oliemilliardæren Abdullah Shahidi mistede under sin flyvetur til Abdulistan sin yderst kostbare diamant. Som billederne her viser, kan man se, hvordan diamanten falder ud. Der er blevet udlovet en dusør på 357 kroner til den, der kommer med diamanten i god behold. Og nu til vejret. Kommer det også til at regne med diamanter her i Danmark, Carsten? Nej. Tænker I det samme, som jeg gør? Det kan da ikke regne med diamanter. Nej, pengene. 357 kroner. Det er præcis nok til... Til 10 soft eyes. Nej, Tonys operation. Tony? Hvem er Tony? Vores ven, Tony. Har aldrig hørt om ham. Har du ikke set alle billederne af Tony? Nå ja, Tony, ham kender jeg godt. Ja. Vi finder diamanten, og vi redder Tonys liv. Vi ved jo ikke, hvor diamanten ligger. Det er glemt. Jeg tror, jeg kender en, der kan hjælpe os.